Den jag fick ut från mig. Det är säkert det går inte. Det är mer rummet. Jag fick låna Ingris. Nej, jo det är det, men det är... Jag fick låna Ingris. Vad fan säger du? Jag har fortfarande varit roligt på ett kafé. Du har en mikrofon. Försöker vi lära mig vad jag åker. Ja. Det var riktigt lugnt också. Nej. Vi har inte sånt i far. Det är större. Vänta, ja det var ju det. Det var väl samma. Ja. Ja, men... Det har jag svårt också. Ja, men det är bättre. Ja, det var så. Ja. Ja. Ja, det är det vi har. Ja. Du har stor. Nej, vi fejrer. Nej, det går der så. Va? Jeg har taget stigning med. Jeg har Dorkens stigning med. Det var fint. Fantastisk fyr. Jeg har ikke kunnet sammenligne med. Jeg ved ikke, om jeg har været den sidste tid. Jeg ved ikke, om det er en kommer efter mig. Jeg har ikke kunnet. Nu har jeg sat kaktus også, men julekaktus. Har du en... Kan du varme dem her? Ellers vi står ude, jeg har ikke haft en ene. Det er ikke, jeg har ikke kunnet få. Ja, jeg bliver så irriteret i halsen der. Hvad tror jeg har her nu med? Som der er spændende. Jeg ved ikke, hvad har det? Tænk, jeg kunne have taget på nogle flere. Jeg er her med nogle her selv. Ja. Hvad er det her? Det vil jeg lægge på. Jeg ved ikke, om det er noget. Jeg bygger jo, der er sådan en kunstig. Nej, ikke. Hvad er det, du har? Hvad er det, du har? Jeg ved ikke, om det er noget, du anvender. Jeg vil ikke have det, bare slænge den. Det er du har. Nej, du kan bare slænge den. Hvad er det? Ja. Den har du givet farmor på en gang. Har du set her? Kan du tænke dig? Den første tid tog jeg det ikke. Jeg var en hit. Tænk, hvad lå henne. Hvad? Jeg ved ikke, om du ville have en med på det. Hvad du gør over med det? Jeg har lågt til den ene. Ja. Ja. Jeg tog ikke de første, der lå derhenne. Har du kanskje det lagt det? Nej, jamen, det er ikke jeg tænkt på.
vil sådan noget flæk. Ej, bare det. Vil du have de her sjældskæld? Det er fra Ingrids værfar. Nu har jeg haft nogle. Ingrid vil ikke få dem. Jeg tror ikke, hun ikke ville have dem, for hun har aldrig en sjæld.